Skal vi skilles? Det er et godt spørgsmål. Det er værd at stille sig, hvis man har været sammen kortere eller længere tid. Og at det ikke går så godt, det gør ondt, det, der er et eller andet, der er besværligt. Spørgsmålet er så, skal vi skilles eller ej? Altså, det der er min erfaring efter mange, mange års arbejde med parterapi, parcoaching og mennesker i det hele taget. Det er mere end 30 år siden, jeg startede som selvstændig med det her. Og har haft i hundredvis af par igennem min klinik. Det, der viser sig, det er, at man siger jo, at nissen flytter med. Og det betyder, at hvis man har nogle udfordringer, hvis man ikke får, hvad skal man sige, løst, fundet ind til årsagen og får løst det grundlæggende i udfordringen, i problemerne, jamen så risikerer man bare, at det fortsætter, også i næste parforhold, eller hvis det er det næste job, eller med den næste nabo. Altså, det handler om at finde ud af, hvad er det egentlig, der skal til? Hvad er det for nogle færdselsregler, vi skal lære, og vi skal følge, for at få et parforhold til at fungere? Altså for at få to forskellige mennesker til at fungere sammen i en hverdag. Oftest så sker der det, at man bliver forelsket, og det føles vidunderligt, og man er så ens, og det føles så dejligt, og man kan næsten ikke undvære sin partner. Det er faktisk en slags afhængighed på samme højde som heroin. Det er, hvis man ser på heroinafhængige og forelskede, så er det nogenlunde samme symptomer. Og det er faktisk et ret skrøbeligt grundlag at bygge et parforhold på. Altså, at hvis man starter ud med ren forelskelse, uden at tænke sig om, uden at lære hinanden at kende, uden at være venner, så svarer det nogenlunde til at vinde lotteriet. Altså, chancerne for at få et fantastisk godt parforhold, de er sådan cirka lige store. Så derfor handler det om at forberede sig, så det ikke bare er et lotterispil. Og det er det typisk med, at man, som sagt, lærer hinanden at kende. Lad nu være med at gå i seng med hinanden, før I virkelig lærer den anden kende. Fordi lige så snart man går i seng med hinanden, så sker der noget op med nogle biokemikalier, der gør, at lige pludselig så er man meget tæt sammen, og lige pludselig så er man forelsket osv. Og så er det svært at se, hvad er det egentlig for nogle udfordringer, vi kunne komme ud for, som gør, at det bliver rigtig, rigtig svært. Det er den ene side af sagen. Den anden side af sagen, det er at få lært de universelle færdselsregler, der er, altså forskellen mellem det feminine og maskuline. Ikke mænd og kvinder, men forskellen mellem det feminine og maskuline. For hvis man tror, at partneren er ligesom en, eller endnu værre, man forsøger at lave sin partner om, så partneren passer ind i det billede, man har af at være sammen. Hvis enten den ene eller begge to gør det, så har I tegnet jer op til store problemer. Så det handler om at vide, hvad pokker er, der skal til. Og det er det, jeg foreslår, at man lærer, inden man overvejer skilsmisse. Se nu at få det lært med den partner, du nu har. Specielt, hvis du har børn sammen med vedkommende. Så er det en rigtig god idé at være gode rollemodeller. Fordi børnene, de gør jo, hvad vi gør. Og de gør, hvad vi er. De gør ikke, hvad vi siger til dem. Det er jeg selv far. Det ved jeg alt om. Så den måde, du er på i forhold til din ægtefælle, i forhold til din partner, i forhold til din kæreste, det er det, børnene de lærer, det er det, de vil kopiere, når de engang selv skal have parforhold. Og så ligegyldigt, hvor små de er, det starter helt fra starten af. Når jeg siger starten af, så mener jeg helt fra undfangelsen. Den måde, at den gravide kvinde har det på, det kan fosteret mærke. Og lige så snart barnet kommer ud med det samme, så fornemmer det, så suger det til sig, så lærer det. Og det kan godt være, at det er først fra 4-årsalderen, det kan begynde at sætte ord på, hvad der foregår, og huske, når det bliver voksen, hvad der sker. Men underbevidstheden har fanget det. Så derfor er det super vigtigt, at I bliver gode til at fungere sammen. At I lærer noget om den måde at kommunikere på, der gør, at man ikke føler sig kritiseret og bebrejdet og udstillet og trækket op i en krog osv. I lærer noget om forskellen mellem det maskuline og det feminine. Og det gælder jo både med forskellige køn og ens køn osv., mand, kvinde, mand, kvinde, kvinde, mand, mand. Og så også få nogle rigtig gode vaner. Altså, hvis man har nogle dårlige vaner, så er det sørgen, så er det op ad bakke, så er det svært. Så de tre ting er det egentlig, som
Det er en god idé at lære. Og hvis man ikke har lært det hjemmefra ved at kigge på sine forældre, jamen så bliver man nødt til at lære det. Ligesom man heller ikke kan lære at køre en bil i folkeskolen for eksempel. Det, eller ved at se sine forældre gøre det. Det skal man på køreskolen for at lære. Og så når man har taget kørekortet, så skal man selvfølgelig lære at køre på sin egen måde. Det er klart. Men der er nogle grundlæggende, basale, universelle ting. Det er en god idé at lære og få sig nogle gode vaner, således at man kan få et parforhold til at fungere. Og så behøver I nemlig ikke at komme ud i den situation, hvor I skal overveje, om I skal skilles eller ej. Så hvis du synes, det er interessant, så klik på linket her nedenunder. Så kan du få nogle flere informationer og eventuelt kontakte mig, hvis I har brug for noget professionel hjælp til jeres parforhold. Tak skal du have.